Perfekt. Velkommen til Busfangruppen. Nu skal vi ind og kigge på en Scania 2905, også hos Kiwis i Slagelse. Jeg skal ind og se, hvordan det ser ud. Og her der sidder direktøren bag rattet igen bag glas. Yes, gør jeg. Velkommen ind i 2905, som i 2021 også startede hos Kiwis Slagelse, hvor den stadigvæk kører. Den kører jo på 470, 480 og 670. Yes. Vi kan lige gå ned og se, hvordan bussen kører. Og hvis man lægger mærke til, at der egentlig er ret god plads på at sidde her i foran, det er der normalt ikke i bussen. Og så kan man lige sidde og få opladet sådan en telefon. Yes, lad os gå ned og se, hvordan den ser ud. Igen, det er jo Scania. Det er jo meget typisk. Lidt nyere model på en Scania. Og så ses vi også om lidt. Tak fordi I så med, og I husker at følge os på Facebook og Instagram, der hedder vi Busfangruppen. Jo, nemlig. Og så må I gerne abonnere til YouTube-kanalen og like videoen. Ja, det bliver vi så glade for. Yes. Og så ses vi ellers i vores næste video.